Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en løbehjulsvideo, som rigtig mange af jer har spurgt om. Eller nogen af jer. Martin har i hvert fald svaret ja. Så ja, her kommer det. Jeg starter med at hoppe ud over der. Så ja. Lad os bare komme i gang. Sluk. Det gjorde ikke. Så vand den er. Okay, Frederik. Skulle du ikke lige derovre? Jeg kommer lige op og slukker så. Okay, Frederik, så filmer jeg lige der imens. Og ja, der gider jeg ikke rigtig slukke så. Vi bliver bare ved sådan her, indtil jeg kommer op. Okay, nu kommer jeg op. Frederik, Så jeg er videre til Oliver. Okay. Ja. Du skal finde derovre. Okay. Hej. Jeg går lige her. Nu skal jeg lige lave... Frederik, find derovre. Okay? Ja. Easy. Men jeg er ikke færdig. Sådan der, videre til næste. Videre. Har du sådan? Ja. Her, og videre til næste. Nu vil jeg simpelthen lave sådan en sjov, eller vi har aldrig prøvet før. Der vi sidder på røven, rutscher ned, men ikke helt op, og så drejer. Og så falder, tror jeg. Så ja, min lillebror gør det bagved. Håber jeg. Ja, det gør jeg. Og nu vil min lillebror simpelthen prøve det. Så han kører bare. Shit, du var tæt på at falde ud over. Det er endt. Hej, nu skal Frederik lave fiberpoint. Nej, jeg skal ikke lave fiberpoint. Hvad skal du så lave? Jeg skal prøve at lave. Han skal prøve at lave tilløb op. Nu. Jeg siger ikke, at jeg prøver. Hvad er der? Sluk.